Kan filme. She's doing. Now this is my school, and this is the staircase, and this is the door, and this, and this is a chair. Just standing all alone right there. What's your lonely chair, lonely chair. And du må huske at give mig de her. De der hvad? De der film. Og den film jeg har lavet. Alright, and this is another door, and this is another door, and this is another door, and this is another shade, and this is another ring, and this are the boys. And this is, what is his name? Jonathan. And this is the roof, the loft. This is the floor, and this is the table, and this is my shoes. Look at my shoes. Look at my shoes. Look at my shoes. Yes, no, that is not boots. Hey, that is boobs. Or boobs. Boobs. Boots. Oh, look here. Yannick comes and Amanda. Yannick, tell me a secret, please. Please. Yes, I'm filming. This is Amanda. Ja. Hvad laver du? Terrible plot. Hvad laver du? Hvad laver du? Så lopper du, Yannick. Lopper. This is my teacher, the fat one. Den der part. Hej Per. Hvordan går det? You have to speak in English because it's going on the internet. Nej, jeg skal ikke syge mand på internet. Okay, så lad vi være. Maybe you should stop it. Hvis man, Der er mange der. hvis man herfra skal videre, kan hvis man herfra skal videre af kanalerne og årløberne op mod den nordlige Nisumfjord, vil det ikke være en værd givet ud i forvejen at have studeret kortet at finde den første nordliggende kanals indløb. Den lille hindby strækker sig i en smallere tange. Hvor er det ulækkert, der savner over det hele. Som denne tange, og derefter holde nordpå vil man nå op i Stadilfjordens nordlige ende, hvorfra adgangen til kanalen, der fører videre mod Nisumfjorden, er spærret ind. Nisumfjorden. Der strækker sig flere kilometer mod syd. Tager man syd om øen, Lad nu være! vil man havne i Blindgade af Stadilfjorden, hvoraf adgangen til kanalen er spærret af en vestfra kommende halvø, som strækker sig 4 km mod øst. Skjult mellem disse to næsten sammenstødende halvøer er det kanalens indgang ligger. For at finde den må man fra Henløens vestlige punkt styre præcis mod nordvest. Sluk på den på alle. Sluk det. Aber ich war viele Zeit in der Liga schon aber ich höre, wer du mit Theater Han taler altså også engelsk. Så, hvad er det, Stine? Ja, jeg vil gerne på designer og volleyball. Ja, Jeg vil gerne på volleyball og designer. godt. Så mangler vi lige Lasse. Nu tager vi lige til, når vi lige er kommet i gang. Den her stadigvæk, vi kan jo indføre detaljer, så kigger hun vender op. Skal lave til i morgen, og I skal læse det op, alle sammen hver på sang. Men skriv den på sådan en måde, så de andre skal kende, hvad det er for en ting. Så I ikke afslører det undervejs. Og I